I den her uge skal vi smutte til Finland, for jeg har fået en tur fra HC, som vi kender fra de unge trotter. Derudover så skal vi møde Rune, fordi Rune har drømt om, at jeg kommer forbi med min 77'er og hilser på ham. Moin trotter. Moin trotter, siger Rune. Og sidst, men ikke mindst, så skal vi faktisk hilse på Mads, en anden unge mand, som faktisk har brugt alle sine surt optjente konfirmationspenge på at købe sig en lastbil. Kort gået, Mads. Men inden vi kommer alt for godt i gang med det, så skal jeg lige bruge 2 sekunder på at sige tusind tak for alle de forslag, der er kommet til sangen, der skal med på min trokkerliste på Spotify, som skal være 4,5 timer lang, så den passer med vores køretid. Der er kommet rigtig mange gode forslag, og jeg synes, I skal blive ved med at komme med forslag. Men da jeg sad og lyttede til nogle af dem her, nogle af dem kender jeg, andre har jeg aldrig hørt før, så var der jo en, der gik igen og igen. Nemlig Peter Belli med Teddybjørn. Og da jeg sidder og lytter til den her, så er det noget, der slår mig lige pludselig. Fordi René, en god gammel ven hjemme fra Områ, har på et tidspunkt skrevet til mig, og René han spurgte, Hauge, hvis du nogensinde kommer ned til Sønderjylland og lige har 2 minutter, kan du så ikke kigge ind forbi Rune? Fordi Rune han elsker dine programmer, han vil glæde sig sindssygt meget over, hvis du kom forbi med din 77'er og hilse på ham. Så inspireret af den her sang fra Peter Belli med Teddybjørn, tog jeg til Haderslev for at hilse på Rune. Moin trokker. Moin trokker, siger Rune. Rune han har skrevet til mig, eller der er faktisk en, som kender Rune rigtig godt, som har skrevet til mig og spurgt, om ikke jeg kunne kigge forbi, fordi så vil Rune blive superglad. Rune, bliver du glad, eller? Ja. Bliver du superglad? Og hvad er det, vi skal huske at sige til alle derude? Moin trokker. Moin trokker. Og husk at holde afstand, ikke kun i trafikken. Vi ses, Rune. Skulle der sidde nogle andre derude, der har lyst til at se den her bil, eller bare sige hej en dag, så husk at gå ind på transportmessen.dk, fordi der kan du eller I få en gratis billet til transportmessen fra den 16. til den 18. september nu her. Det eneste, I skal gøre, det er at bruge koden MAXHUNT i et ord, så kan I nemlig ind på transportmessen.dk få en gratis billet. Og så ses vi nemlig i Herning fra den 16. til den 18. september. Jeg glæder mig helt vildt. Som sagt, så var jeg jo et smut i Finland for den gode HC. HC han har rent faktisk lige indkøbt 3 spritnye Scania, og den første, den står allerede nu på værkstedet, som de er i gang med at gejle eller pimpe, som man siger. Og lige præcis den her 660'er, den kommer I til at se meget mere til her i de her programmer. På grund af travlhed i sommerperioden fik jeg allernådigst lov til at køre et smut til Finland og hente kusken hjem til Gavning i Danmark af HC. Jeg havde de vildeste planer om, at jeg skulle lave flotte droneshots, store søer, myg, hygge, sauna, alt muligt landevejshygge fra Finland. Men desværre så stod det bare nede i stænger non-stop, da jeg var i Finland. My cup is nearly empty. Somewhere in Finland. Long way to go. Da jeg når færgen, der kommer solen endelig frem igen, og jeg møder faktisk en del andre danske chauffører, blandt andet Lasse. Vi bruger nogle timer ombord, vi spiser sammen faktisk, og Lasse han kommer med rigtig mange gode tips omkring det med at køre i Finland. Og jeg synes, det er rigtig fedt, at chauffører, på trods af, at man ikke kender hinanden, bare går hen og siger hej, sætter sig ned, får noget mad sammen og fortæller lidt om fjernt og nært. Jeg synes faktisk, at jeg møder det mere og mere igen, at man tilfældige steder på færger eller på restepladser bare går hen og sætter sig hos andre chauffører eller spørger undskyld, kan jeg sidde ved jer? Det synes jeg faktisk er rigtig hyggeligt, og jeg tror, det er godt for branchen og for vores sammenhold. Hjemme i Danmark får jeg smidt kølevognen, og så går det videre med et link, som skal til København, inden turen går over mod Randers, for jeg skal mødes med Mads. Da jeg hørte om Mads allerførste gang, så tænkte jeg, åh nej, er det nu endnu en af de her knægte, som bare sidder og spiller et eller andet computerspil og tror, at han er den fødte trokker. Men Mads, han er faktisk alt andet end lille. Han er 1,95, og så er han alt andet end en computernørd.
Mads, kan du ikke ganske kort fortælle mig, hvem er du og hvor er vi henne? Jeg hedder Mads Kjell, og jeg er 16 år, og vi står her, hvor jeg bor med min Scania her i baggrunden. Hvorfor er man 16 år og har en Scania stående i baggrunden? Hvad er det for noget? Jamen, det er jo en drøm, jeg altid har haft, om at have sådan en til at stå. Den er så gået i opfyldelse. Hvor er den drøm kommet fra, Mads? Du siger, du er 16 år gammel. Hvor kommer en 16-årig drøm fra om at få en Scania 164 til at stå i sin baghave? Jamen, jeg så jo omkring, der skulle konfirmeres, at der var nogen, der havde gjort det før at købe sådan en lastbil, og tænkte bare, det skal jeg også. Og så siden da, så har jeg så sparet op. Ja. Men er du vokset op med lastbiler, eller hvor kommer kærligheden til lastbiler fra? Det kommer fra min far og fars fætter og lidt generationer. Hvad er det, din far han laver? Jamen, han er uddannet lastvognsmekaniker. Og... Nå, det forklarer en del. Ja. Nå. Men Mads, prøv lige at fortælle os, hvorfor en 164'er? Hvorfor lige præcis den bil? Jamen, det har altid været min drømmebil, Scanias model, og den er sådan en lille blanding af ikke helt gammel, men heller ikke helt ny, og det er lige mig sådan en model. Nå, du fortalte mig lidt om, at du spillede et eller andet spil. Kan du ikke lige fortælle lidt om det? Jo. Jeg kender ikke de der spil, du er lige nødt til at forklare. Jamen, der var engang, jeg spillede med computer, og der spillede med noget, der hedder Truck Simulator, hvor man gejlede nogle lastbiler og kørte og gejlede sit værelse med noget bus plus, og... og der kunne man lave lastbiler og sende billeder i grupper, og ja, det var bare fedt. Det var lidt ligesom at køre i virkeligheden. Nå, det lyder rigtig spændende. Men når nu jeg tænker mig om tilbage til min konfirmation, tænker jeg, hvad jeg fik i penge, det kunne jeg da bestemt ikke købe en lastbil for. Var der penge nok fra dine konfirmationspenge til at købe den der? Nej, slet ikke. Det var bare en start. Det var 18-20.000, og så er det bare at spare op. Jamen, der er der lang vej op til en lastbil. Hvad har du gjort for at tjene de penge her? Jamen, jeg har to arbejde, som jeg har passet efter skole og i weekender. Og ja, det er bare arbejde så tit, jeg kunne. Hvad er det for nogle arbejder? Kan du ikke lige kort beskrive det? Jo, ved en entreprenør og ved en kogård, hvor jeg begge steder kører maskiner og skruer og vask og ja, laver lidt af det hele. Så du har lidt benzin eller diesel i blodet? Det er det, der tænder dig ved det her? Ja, det skulle helst tage noget motor. Jamen, vi var jo en tur ind over værkstedet, der var der også diverse maskiner, der var noget cross, og der var nogle knaller der, og en scooter og alt muligt. Er det noget, du alt sammen selv går og skruer på? Ja, det er. Jeg har tit købt nogle gamle knaller, og så sat dem i stand og solgt dem lidt dyre, og på den måde tjene lidt penge. Ja, men du er 16 år gammel. Hvad går en 16-åring ellers at lave ud over at tjene en masse penge til at købe lastbiler for? Jamen, jeg går jo og kigger lidt på lastbiler og skal til at udvande mig som lastbilmekaniker. Du har simpelthen valgt at blive lastbilmekaniker nu. Det har jeg. Det lyder rigtig, rigtig spændende. Ja. Hvad er planen med den her bil, så hvad skal der ske? Hvad er næste step? Nu står der en bil her. Kan du ikke fortælle lidt om bilen? Hvad har den gjort før? Og hvem har den kørt for? Hvor meget har den kørt? Jamen, den har jo kørt for en ældre herre, der hedder Poul Erik Thorsø, som har kørt i 17 år. Og den har kørt 1,8, lige knap 1,8 millioner. Så den har kørt til. 1,8? Ja. Ved du, om der har været nogle problemer med den eller noget? Imens Poul Erik har haft den, der er blevet skiftet en kobling og lidt små ting. Der er ikke blevet skiftet stempel eller noget som helst i motoren der. Så, så det er original turbo, og det er original blok og det hele? Det er. Så man kørte 1,8? Yep. Hvad er din plan med den her bil? Hvad skal der ske? Jamen lidt hen ad vejen skal jeg tage lidt af gangen og renovere den og sætte den i stand. Og gøre den rigtig lækker, så den kan komme til en lastbiludstilling, og jeg kan tage et par ture ind en gang imellem. Så det bliver din lille gejlerbil her, som vi kalder det? Det gør jeg. Nå, jamen det vil sige, at den skal plysses og alt. Hvad har du tænkt dig med farver? Jamen den skal sådan set blive de farver her. Jeg synes, det er nogle pæne farver. Der skal den males op i undervogn, samme rød og males lidt anderledes fælde og sådan. Lidt små ting. Altså nu har jeg en god svigerfar, som har et værksted over i Nørre, hvor jeg kan få sandblæst og malet min lastbil. Så det gør det lidt lettere, at man kender nogen, som gerne vil hjælpe og støtte op om projektet. Nu er du jo ikke i lære endnu, og du har ikke lært dig noget. Hjælper far dig lidt med de ting, du ikke kan finde ud af at komme ud og give dig gode råd? Eller? Ja, det gør han. Det hjælper han godt med. Så det er lidt et fælles projekt, som du skal finansiere? Det er han. Der er ikke noget hjælp at hente der i det økonomiske. Nå. Så Mads, så lad os lige vide, hvor ser vi dig? Hvornår er du klar med den her bil til lastbiltræf eller et eller andet? Jamen, det kommer an på, hvor mange penge jeg kan tjene, og hvor hurtigt vi kan lave den, men... Et år, to år. Som to år mener du er klar med den her?
skulle jeg gerne være. Skal I to ikke lave en aftale, at jeg følger op på den her bil på et tidspunkt, og kommer forbi og ser, når du er i gang med Pimp My Scania, og ser, hvor langt du er kommet, og så følger vi op på den bil og ser, hvordan det går? Det er en aftale. Tusind tak, Mads. Ha' det godt, så længe vi ses. Moin. Moin. Det er fedt. Den siger ikke noget. Kæmpe tak til dig, Mads. Det her, det har været virkelig inspirerende. Jeg mener selv personligt, at jeg har taget munden rigtig fuld. Der er meget at lave på den her bil, for bilen er som sagt gået 1,8 millioner kilometer. Og man kan godt se, at den er brugt. Men rent faktisk, så tror jeg på dig, Mads. Jeg tror, at det her, det lykkes for dig. Et, du har en far, der er uddannet mekaniker, lastbilmekaniker endda. Og du har selv valgt at gå i uddannelse som lastbilmekaniker. Så jeg glæder mig rigtig meget til at følge op på den her bil. Prøv lige at stoppe. Jeg får en idé. Mads' bil er kørt 1,8. Hvem i Danmark har den Scania, som stadigvæk kører i trafikken den dag i dag, som er gået flest kilometer? Jeg har brug for jeres hjælp. Jeg vil finde den Scania, der har kørt flest kilometer. Smid en kommentar her i den her film. Jeg skal finde den her bil, jeg skal ud og besøge ham eller hende, som kører den Scania, der er gået allerflest kilometer her i Danmark. Skulle du have lyst til at se mere om den her bil, like og subscribe, så får du automatisk updates om, hvornår der er en ny film her på kanalen. Ellers så vil jeg bare sige tak for i dag. Tak fordi I kiggede med igen. Vi ses den 16. til 18. i Herning til transportmessen. Pas på jer selv derude. Kør forsigtigt. Og så blinkes vi ved. Moine.